Hej og velkommen til. Hvordan er det, jeg laver en vagtplan? Det vil jeg prøve at vise jer her. Jeg er herinde i en gruppe. Det er foto. Det er alle vores fotografer på lejr. Hvis man kigger herover i menuen til højre under hjælpeliste, så kan man se alle de fotografer, der er tilknyttet her. Det er der styr på. Jeg bakker lige tilbage. Så vil jeg gå ind i vagtplan, fordi det er det, vi skal kigge på. Herinde kan jeg lave vagter på de forskellige dage, og så tilknytte folk, eller folk kan selv melde sig på. Men først vil jeg lige gå ind under indstillinger heroppe på tandhjulet oppe til højre foran. Vil jeg klikke. Herinde er der en vagt, som jeg kalder for fotografer. Standard er den hedder. Ja, den hedder simpelthen standard til at starte på. Den her så er ind og ændre på. Klikker man lige på blyanten herovre til højre, og så kan man så skrive den, det, den nu skal hedde. Men jeg har brug for en kategori mere, så jeg går ind i en her, der så kalder fotoredaktør. Og sådan kan jeg så lave de typer vagter, jeg har brug for. Det kunne også være, at det havde noget med små butikker at gøre, så man havde vagter for pølsevogne og for iskiosker, eller hvad det nu kan være. Men her går man ind og opretter de forskellige typer vagter, man har brug for. Jeg bakker lige tilbage en gang, og nu vil jeg så gå ind og oprette vagterne, som skal fylde ud her. Ja, vel, jeg har for den 22. og 24. gå ind på den 25. og oprette en smartvagt. Der er en, der hedder fotografer her. Den starter klokken. Den første vagt starter klokken 8, og den sidste vagt slutter klokken 23. Og hvor lang tid skal vagten være? Det skal angives i minutter. Så jeg synes nu, det skal være 8 timer. Så det er 680, tror jeg. Nej, det var det ikke. 140. Og der skal være 0, og jeg skal have 20 mand i hver. Så går jeg ind og klikker på den. Opret vagter med smartvagt. Og så nu er der lagt en blok ind her. Jeg vil også tilføje nogle fotoredaktører, og det er samme tidsrum. Og her skal jeg så bare have 2. Og den tilføjer jeg til en eksisterende vagtplan. Jeg skal klikke på erstat eksisterende, fordi så overskriver det, der ellers er lavet. Opret vagten med håndvagt. Og så har jeg det på plads. Det jeg vil gøre her nu, den her ledige vagt her på fotoredaktøren, den vil jeg gå ind og tildele til Anders. Og den anden hernede vil jeg tilføje til Per. Den hernede er nede i bunden her. Når den. Sådan. Der er de to vagtblokken her. Der er en ledig vagt her. Der vil jeg så gå ind sådan og klikke mig igennem. Og tage den. Det kan være, at man har en eller anden plan om, hvem der skal være på vagt og sådan noget. Men det må man styre på en anden måde. Hvis man har på et senere tidspunkt, så kommer der mulighed for, at man kan tilføje folk helt automatisk. En anden mulighed er også, så det kan jeg prøve at vise jer lige her om lidt. Så er lige den der. Sådan. Nu har jeg tilføjet nogle personer. Nu har jeg nej, jeg fik ikke. Ja, tilføjer lige et par stykker her. Og lukker. Og det går ikke særlig godt. Hvorfor gør det egentlig det? Så nu har jeg tilføjet nogle vagter her,
Og jeg kan gå tilbage til foto her. Jeg kunne også tilføje på den 25. Jeg kunne også tilføje for eksempel herover. Tilføje mig selv sådan. Når jeg så står ud på forsiden, så vil jeg kunne se. Det kan jeg ikke. Ind og se mine magter, og så vil jeg kunne se dem her. Tak fordi I lyttede med. Vi har I spørgsmål, så skriv endelig til os, og vi skal svare jer hurtigst muligt.